Hej alle sammen, og velkommen til et nyt afsnit i min Cats and Dogs-serie. Som I nok godt kan se, så har vi altså fået en ny hund, og det er altså Lady. Okay, du har vist brug for en kattebakke, hvis jeg ikke har sat det. Jeg har ikke sat en kattebakke, guys. Help me. Okay, hvad fanden gør vi her? Fordi at der er også kun en skål, man kan spise af. Jeg tror lige, vi skal have to. Så vi skal lige have den her, og så skal vi have den her, tænker jeg. Hov. Bare den her. Yes, og så skal vi lige have en kattebakke her udenfor. Og jeg tænker, det her sted, her kan vi vel godt have sådan noget. Her kunne vi vel godt have sådan noget hunde- og kattested, hvor de sover, for eksempel, tænker jeg lidt. Det kunne da være meget hyggeligt, tænker jeg. Altså, det bliver der sovested, så det tænker jeg faktisk godt, vi kan placere. Så vi har et sted, og så tager vi faktisk lige alle de her andre, hvis vi har flere. Har vi flere? Vi har også den her. Vi har ikke flere, okay. Og så skal vi også have endnu en. Og så kan vi bare tage den her, ja. Det er sådan set deres sted at sove. Okay, går du så ud og tisser, eller skider, eller hvad du skal? Men jeg tænker faktisk, i dag, så skal vi altså se, hvordan de træner og alt muligt. Men inden vi gør det, så vil jeg egentlig gerne prøve at vise noget. Fordi at der er mange af jer, der har problemer med, at ens hunde, de skal avle, altså... få valpe og få killinger. Lige nu så viser jeg det altså med valpe, og det er det samme for hunde og katte. Nej, det er samme for katte. Men det eneste, de faktisk gør, det er, at de siger, I tager den her hund, for eksempel. Det er en pige. Og så har vi også, den her hund, det er en mand, altså. Så I siger, hvor var det nu? Her, ja. I siger venlig, og så tilskynder avle med, og så kommer der altså tre hunde op. Der kommer selvfølgelig flere, hvis I kender flere. Men jeg tænker, at vi siger King. Ja. Og så kan de så avle sammen, hvis det er. Ja, se. Så dem sender sådan kys hen. Gør du ikke også det? Nej, okay, du er mega kold og ikke gør en skid. Okay, så går de hen til hinanden, eller den går hen til... ham. Okay. Og så sker det altså på den her måde. Jeg tænker lige. Kommer der så ikke? Der kommer det her hjerte op. Okay, de har så fået babyer nu. Eller, de har det ikke endnu, fordi efter nogle dage, så burde der stå, at Lady venter valpe eller andet. Så man skal vente lidt. Ja, jeg er lidt forkølet, sorry. Men det er søndag klokken er 20, så jeg tænker lige hurtigt, vi kan... King er sulten. Nej. Jeg tænker lige, vi kan fylde alle skåle. Hvorfor kan jeg ikke fylde den her? Nå jo, det kunne jeg godt. Så siger vi... Kald kæledyr hen. The King. Og Star. Og Lady. Se. Så kommer der op bagefter. Okay, det tog ikke nogen dage. Det tog faktisk bare nogle timer i Sims. Men der står, Lady venter, så der kommer snart nogle nye små poter i husholdningen. Okay, og de poter, jeg ved ikke... Eller hundevalpe... jeg ved ikke, om vi beholder dem. Det kan godt være, at vi bare sælger dem, fordi jeg vil helst ikke have for mange dyr i min husholdning. Det vil være lidt mærkeligt. Så jeg tror bare, at vi sælger dem.
Og han tager sig op og sover, kan jeg se. Okay. Og hvad sker der? Hvor sover? Okay, du sover herop. Du sover her. Og hvor sover du? Okay, du vil gerne have lidt varme fra pejsen. Det er også helt okay. Okay, nå, jeg tænker, at okay, nu at Elisabeth stod op, og hun skal have noget yoghurt, okay. Og jeg har faktisk lavet en dyreklinik, så det tænker jeg faktisk, vi køber lige den her dyreklinik her. Ja. Okay, jeg har købt den her dyreklinik, og den er selvfølgelig i Brindleton Bay, og det er den her. Hvorfor kan jeg ikke flytte den? Åh, jeg ved hvad. Åh nej. Free real estate on. Ej, jeg kan ikke. Oh my god. Free real estate on. Okay, super. Ja. Vi må gerne lige snyde lidt, for jeg vil rigtig gerne have, at hun har den her dyrlægeklinik eller et eller andet. Okay, så skal vi altså overføre de her midler. Jeg tænker bare, vi overfører 10.000. Men det er i hvert fald den her dyrklinik, og jeg synes, den er så cute. Oh my god. Så tænker jeg faktisk, at vi lige ansætter nogle mennesker. Kan vi ikke ansætte min... okay, vi kan ikke ansætte ham manden, men vi ansætter altså ham, hende her. Fordi jeg har fundet ud af, at hende her, hun er sådan meget god til det. Fordi hun var også i trailerne, så jeg håber lidt, hun er god til det her arbejde. Så tænker vi åbner vores lille klinik her. Og vi får også lige Ryan hen. Okay. Jeg ved ikke, hvorfor du lige er vredet. I don't get it. Forstår det faktisk ikke lige helt. Oh my god. Den venlige... de kysser. Den venligste præsentation. Okay. Og hvad siger vi her? Jeg tænker, Ryan, han kan lige vælge at hilse på dem her. Okay, når de så har tjekket ind. De skal jo tjekke ind og alt muligt. Jeg har spillet en dyrklinik før, så... jeg har lidt erfaring. Okay. Min dyrklinik lukkede, fordi jeg ikke havde nok penge tilbage. Hils tålmodigt på patienten. Okay, lad os gøre det. Og hvis vi kører noget i baggrunden, så lige fordi, at... min storebrors barn er lige stået op, og... jeg tror heller ikke, I kan høre det så meget, så der er lige... okay, vi skal lave hans hund, eller hendes hund. Hvor kommer katten? Okay, katten kommer lige der. Okay, super. Okay, katten er lige her. Okay, så jeg tænker, vi undersøger altså den her kat her. Lyt til hjertet, og så kan vi også lige berolige, hvis der. Skal vi det? Jeg synes ikke, der kommer noget op, så vi skal berolige. Nej, okay. Og så siger vi, undersøg munden. Undersøg hud og pels. Okay, så er den ved at blive... så er den ved at blive bange. Ja. Okay, tag temperatur og tjek... journal, alt muligt. Okay. Hvorfor kan jeg ikke trykke på den? Nå, nu kan jeg. Nej, hallo. Hvad sker der? Jeg forstår ikke lige, hvad der sker. Vi har jo ikke... what is happening? Berolig kæledyr. Nej, jeg vil gerne... påbegynd undersøgelse. God, okay, altså jeg forstår ikke lige, hvad der skete der. Så vi giver den altså bare lige den her indsprøjtning her. Okay, så har vi altså klaret vores allerførste kat. Altså vi har fikset den allerførste kat. Og jeg ved ikke lige, hvad du laver. Der, dyrlæge. Jeg ved ikke lige, hvad der sker hos dig. I don't get it. Og jeg tænker, kan vi ikke lige sende regning til ejer eller et eller andet? Det burde vi kunne.
Nå, men jeg tænker lidt, Elisabeth, du kan faktisk få King herover, fordi så tænker jeg faktisk, at vi kan træne med King. Lige for at finde ud af, hvordan de træner alt muligt. Løb forhindringsbane med King. Og så kommer der endnu en dyrklinik ting. Jeg tænker lige, vi skynder os med det. Og så kan vi lige sige, helt stødmodigt. Han vil gerne se os træne, eller hvad? Nå. Den havde en fejl. Nå, okay, den er i gang med at blive undersøgt. Super. Den har lavet to fejl. Tre fejl. Fire fejl. Fem fejl. Åh, godt. Super. Er det også en sjette fejl? Okay, det er det ikke. Ikke dårligt, men ikke perfekt. King fik en tid på 2 timer. Vi gør det lige igen. Nej, ikke dig. Løb forhindringsbanen med King. Ja. Nej, okay, den har lavet flere fejl. Hvad skete der? Nå. Hej, jeg skriver på vegne af hold på formen. Okay. Hej, goddag. Ej, er den død? Nej, okay, den sover bare. Jeg tænkte, what is happening? Okay, hvad sker der her? Igen, kattedamen. Okay. Vores dyrlæge her klarer det faktisk okay, så det er også okay. Jeg tænker, vi åbnede her klokken 6 eller 7, jeg ved det ikke. Vi åbnede i hvert fald klokken 7, det tror jeg. Og så lukker vi altså klokken 20. Det kunne være meget hyggeligt. Den her hund laver for mange fejl. Elisabeth har... Hvad? Har stiftet... nej. Jo, I har lidt okay venskab. Nå, veni. Nej. Deres venskab er ikke så godt. Så jeg tænker lige, vi kan fodre den og alt muligt. Hallo, King. Du kan få noget mad. Kom her. Godt. Og så tænker jeg, at vi også lige kan lære den om tisse. Hvem er det, der spiser noget? Nå, det var den her hund, undskyld. Nå, jeg elsker min lille hund her. Og så tænker jeg, at vi kan træne, når man spiller død. Altså, det kan jeg vel godt. What? Ej! I'm gonna die. Okay, den leger vist død. Det må jeg nok sige. Okay, jeg tænker lige, vi skal have et billede af det. Det var meget sjovt. Hov. Super. Ja, nu tænker jeg, at vi træner mig om at rulle rundt. Ja, okay, nu kan du lige træne lidt. Du kan lige tage et bad. Du kan lige stoppe, og så kan du tage et bad. Og så kan vi få hende her til at gøre det. Ej, har vi lært den, når man spiller død? Nå, okay, det har vi ikke. Kluba.
Nej, det har vi ikke. Øv. Virula. Kanazoi Smeed. Ej, jeg vil dø over det her. Det er så sjovt. Okay, vi har fået niveau 3 i kæledyrstræning. Okay. Jeg tænker, kan du ikke lige lave noget mad? Det håber jeg faktisk lidt, du kan. Vi skal lige købe nogle fisk. Køb fisk. Fyld op med fisk. Hvor cute. Og så kan du altså gå rundt og fylde alle skålene. Og nu ved jeg ikke, vi har ikke rigtig mad her. Jeg tænker, vi bestiller en pizza. Hør tjeneste. Kan man bortadoptere og adoptere en hund her? Det vidste jeg faktisk ikke, man kunne. Nå, okay. Når vi siger pizza-leveringen, og så siger vi en ostepizza. King har lært at spille død. Yes. Godt, King. Nå, men jeg tænker faktisk lige, vi får vores mad hen til os, måske. Ej, den der kat der, den er så cute. Og jeg tænker, vi stopper afsnittet, når det er klokken 20, altså sådan. Ja, yeah. Fordi det her afsnit, det handler meget om dyreklinikken. Okay. I kan høre, jeg er ved at dø. Jeg vil bare gerne vide, hvor vores pizza er henne. Jeg synes ikke lige, vi har den. Nå. Men vi kan lige hurtigt spole i tiden. Fordi jeg kan... påbegynd undersøgelse. Okay. Det kunne jeg godt. Efter den lange vagt, hendes indsat tilfredsstillelse. Okay. Jamen, så må du bare hoppe hjem af. Fordi vi lukker altså klokken 20. Jeg vil altså gerne påbegynde den her undersøgelse. Hallo, påbegynd undersøgelse. Okay, jeg forstår ikke lige, hvad der sker. Okay. Afvis nye kunder. Og afvis patient. Fordi jeg kan ikke gøre en skid ved det. Ja, du må finde et andet sted. Fordi den her kat gider ikke en skid. Og så siger vi altså tillade nye kunder. Nej, jeg kan heller ikke noget nu. Det er da pisse irriterende. Ej, hun leger med vores hund. Jamen tak. Ej, hello, hvor er vores pizza? Ej, kan vi lige vide med, at den er sikkert hjemme ved os, når vi kommer hjem. 100p. Det er jeg sikker på. Din mad. Fruba! Spis lidt mad, ja. Elisabeth, du er glad. Oh my god, hvor er vores pizza henne? Vores pizza. Hello. Kom med vores pizza. Du. Helt så modigt. Kom så. Og jeg tænker lige så godt, at vi kan afvise nye kunder, ja. Fordi jeg ved, at der kommer nye kunder. Eller jo, jeg ved godt, der kommer flere kunder, men vi lukker jo snart. Vi lukker altså om en time, så. I ved, undersøgelse. Lyt til hjertet. Undersøg øjne. Undersøg munden. Tag temperatur, og så berolig patient, hvis det er. Vi beroler lige det her kæledyr her. Eller den her hund. Behandling.
den her ting, ja. Så er den her hund. Vi lukker. Nå. Men som jeg sagde, så var det det for det her afsnit. Ja. Det var det for, altså, jeg stopper afsnittet, når det er, vi er færdige med den her dyrlæser. Eller dyreklinik her. Så vi kan lige bare bøjle det her op. Og vi har fået... Oh my god, min næse er helt tilstoppet. Sorry. Vi har fået 5 anmeldelser, og det er stemningen, den skal lige gøres god. Patientbehandling skal også lige være god, og fantastisk ventetid. Altså, vi venter ikke så, de venter ikke så meget. Så det er super at høre. Og fordels point. Vi kan købe den her ekstra dyrlæge. Ja, ja. Nå, men som sagt, så bliver det altså det her... Det blev det for det her afsnit. Jeg håber virkelig, at I kunne lide det. Hvis du godt kunne lide det, så må du selvfølgelig meget gerne give det et like. Husk selvfølgelig at abonnere på min kanal, hvis du er ny. Og hvis du har idéer til, hvad der skal ske i den her serie, så kom altså med idéerne ned i kommentarfeltet. Og så ses vi faktisk bare i min næste video. Så I må have en pissefed dag, og så ses vi. Hej hej!